Med Sweet Home Alabama i baggrunden, Tobias, så har I lige spillet jeres næst sidste træningskamp, og du spiller igen 90 minutter som midtstopper. Hvordan synes du, det gik i dag? Nej, jeg synes, det går fint. Altså, vi har stadig masse at arbejde med, og det ser vi også, men vi viser også masse positive ting i kampen, synes jeg, som vi må tage med os videre og arbejde videre på. Men som sagt, så har vi stadig en del at jobbe med, så vi får bare finpusse det ind mod næste kamp, og så til første seriestart. Og hvad tænker du om trænernes idé om at prøve dig på den her højre stopperposition? Nej, så klart, det er jo lidt uvant for mig, men som spiller, så tager du bare sådanne udfordringer på strak arm, og du må gjøre det bedste til det. Så det er bare en udfordring, jeg har taget, og så prøver jeg at gøre mit bedste og lære positionen og kende så godt som muligt, så at jeg kan fortsætte at udvikle mig. Men vi ser også i dag, at du spiller den på en måde, hvor du også får lov til at gå op på midtbanen i det opbyggende spil. Kan du prøve at forklare lidt om, sådan, hvad var din rolle i dag? Jeg spiller jo til højre bak, og så handler det egentlig bare om at gøre rollen til min egen og prøve at udfylde den bedst muligt på min egen måde. Så har vi ikke haft så god tid til at træne på det, så selvfølgelig, det må jo trænes med på, men jeg har lidt frihed til at komme mig op i midtbanen, hvis jeg synes, der er brug for det, og synes, at der er rum der, som jeg kan få ballen i. Men som udgangspunkt, så ligger jeg til højre bak ved siden af Maxø. Og så lige her til sidst, Tobias, du hjalp jo også med at udlevere din ven Sigi i et interview i sidste uge. Tak for det. Har du måttet høre lidt på det? Nej, altså, jeg spurgte han et intervju om de nævnte noget, og da skjønte han med en gang, hvad det var, så det synes han bare var sjovt. Så Sigi skal have shaker? Ja, så klart. Han er bare flau over at sige det, når dere tager ham på fersken, så han kunne ikke sige noget andet. Så det er godt, vi har dig. Tak for det, Tobias. Ja, tak for det.